Okay, er klar? Ja. Hej alle sammen, og i dag der skal vi tænke lige at vi vil lave noget mad her i mit ydmyge køkken her i aften. Og jeg har Mads, og så har jeg Daniel med mig i dag. Ja, igen. Og det vi simpelthen skal lave det er cheese tops. Ja, han sagde det. Fordi hvem elsker ikke cheese tops? Det er nok noget af det bedste man kan få på McDonald's. Jo, Daniel kan faktisk ikke lide det, så han har taget en stor chance. Vi skal overbevise ham i dag, om vi godt kan spise cheese. Ja. Så ja, de ting faktisk skal bruge, det er først og fremmest skal vi bruge olie. Olie! Vi kommer fra den der. Chili. Chili. Chili, og der er habanero chili og jalapenos og noget andet stærkt, så det skal bare skide dårligt. Så skal vi bruge en helvedes masse ost. Ost og fucking mere ost, og vi har pizza topping og mozzarella. Og så for at gøre det sådan lidt crispy, så skal vi bruge rasp. Fucking rasp på det der. Og til sidst mere olie! Ja. Så lad os komme i gang! Grunden til at vi har taget solbriller på det er fordi at olien der, den er motherfucking farlig at få i øjnene, så sikkerhed først. Stay in school, go to drugs. Vi tager først solbriller på, når vi skal til at lave olie, fordi olien den bliver fucking varm. Okay, vi skal til at lave den der osteblanding, og det første vi skal bruge en skål og noget ost. En helvedes masse ost. Noget Philadelphia, som kommer der. Så er det super. Ja, og som regel når man er i køkken, så skal vi selvfølgelig huske at vaske fingre, for ellers så vi alle sammen i bålet. Det er der ikke nogen der. Ja, vaske fingre. Og husk sæbe. Tak. Og okay, det vi gør nu, det er at bruge en saks til at klippe hul. Det bedste, det er altid at gøre, det er bare det hele. Alt sammen. Skarper en saks, det her. Okay, så når often er kommet i, så skal vi have det her Philadelphia smør. Og lige smør. Nej, der var plads. Det lugter i hvert fald ikke særlig godt. Det smager heller ikke særlig godt, men det skal ikke for at give en god konsistens. Du sagde ikke smagte noget! Det smager af chili, fordi vi har taget med chili, ikke? Så det vi skal gøre, det er, at vi skal blande vores ost med hænderne, så det bliver sådan en lækker creamy ting. Sådan der for daglig aroma af lort. Det siger jeg. Okay, det vi gør nu, vi skal blande alt det her ost her. Og ja, det kan godt være, at man ikke kan se det så godt, men alt det ost. Blande, du smager din... Ja, hold kæft. Nej. Det er ligesom bare simuleret, så det prøv at lugte til det. Det er bare det der. En æg. Det kan godt være, at jeg spiller lidt, men man kan faktisk godt mærke, at det tæller kugler endnu. Så vi skal have rigtig mange af de her små, lækre ostekugler. Jeg tror, den er der nu, Anders. Jeg tror, en masse tror, den er der nu. Og det tror jeg. Nej, der er stadig lidt resterende ost tilbage, når man er lige at blive. Tror jeg, det havde lugtet ost. Det er okay. Det er så mere eller mindre sådan her ud nu. Og det er så den her form, vi skal have. Okay, nu skal vi til at skære de her CH-ilier. Vi skal ikke bruge kernerne, vi skal kun bruge skralden, så jeg vil ellers bare gå i gang. Husk, man skal altid skylle chilierne. Ja. Ja, også det fedt. Det var close. Fuck, du ryster meget, Daniel. Jeg er lige for bange på chilierne. Og nu tager vi så kernerne ud, og min assistent han er lige kommet for at hjælpe dig. For langsomt med dagen. Igen. Og når vi har taget kernerne ud, må det godt se sådan her ud. Helt clean. Og Og lige imens de andre de er i gang med at lave chili, så tror jeg lige, at vi vil hælde alt det her olie op i her. Og så tror jeg lige, jeg vil sætte varmen op, så det er klar. Så vi er kugle. Så hvis jeg kunne fylde noget op. Jeg kan ikke finde ud af at åbne olie.
vi kan ikke åbne olien, så... Stiger. Ja, hvad er det ikke godt, man? Prøv lige at skrue på det her. How the fuck do you do this? Hallo, jeg tror jeg har. Thug life. Anders, nej, så gør vi her. Så. Nej, det er godt. Goddamn. Holy shit, du kommer til at tage det over. Så godt den anden vej. Og så er jeg blevet færdig med chilierne, som I kan se. Så er de skåret rigtig pænt også. Ja. 100 likes, og mig og Anders, vi spiser sådan en her lille video, hvis Daniel også vil være med, så spiser han også. Det er verdens tredje stærkeste chili. Okay, så skal vi have puttet chilierne ned i den her osteblanding her. Og det kunne man faktisk sagtens have gjort før, men det... Vi har masser af tid, så det er okay. Og så... Ja. Er det ellers bare med at blande igen? Ja. Mens lige bliver færdig, så tror jeg, at vi starter på det her rasp. Okay, vi har brug for en større... vi har brug for en større skål. Fuck. Okay. Ja, vi skal have en større skål. Okay, det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have varme olie, som Daniel vil gøre lige om lidt. Og så skal vi have lavet de her oste og panering og sådan noget. Og det skal vi gøre klar til, når olien er varm. Og så skal vi begynde på at frityrestege dem. Og så ellers bare varme tid. Okay, jeg tror lige, vi slår æggen ud, og det skal jeg se, om jeg kan gøre, uden at der kommer nogen... Han sagde noget. Sådan, det var æggen. Og jeg ved altså ikke, hvor mange vi skal bruge, så jeg tror, vi slår 6 ud til at starte med. Det må være rimeligt, fordi jeg synes altid, hver gang jeg laver sådan noget frityresteg, så render jeg altid ud af æg, så... Det er 3. Er der nogen skaller i? Nej. Men så... Og så pisker vi det lige. Okay, vi skal så have rullet det her ost til nogle former, og så have det paneret. Og de skal cirka være sådan så store her. Vi skal have ned i æg, og så skal vi have den over i rasp, og så ned i mælk, og så op i rasp igen. Du har brugt for meget rasp i, Anders. Og chili cheese topsene, de er færdige, eller nogenlunde, som vi kan se herhenne. Så er Mads godt i gang med at få dem lavet færdigt. Og Dan skal lige gøre det i bolig til holdet igen. Ja, tak skal du have, Dan. Det er godt, du kunne komme. Ja, og så skal vi bare ellers lægge dem op i olie. Og så skal vi prøve at teste dem. Så er de færdige. Ja, sammen med 2 pussier. Og så skal vi bare være dernede i 1 til 2 minutters tid, så det bliver helt creme. Helvede sundt at få det på sig. Hussikkerhedsbriller. Helt super, fordi super, de har sådan en dejlig effekt, hvor de bare fælder ind, sådan, så det bare det er helt vildt godt. Spørg selv ned til noget tip. I skal gå ned til noget efter tyrestegnet effekt afvist. Spørg efter Paul. Okay, nu er de så blevet færdige, og de ser... Okay, nu... Hvor er godt ud, mand! Men nu må vi jo se, om de smager dem, som McDonald's laver. Og vi har selvfølgelig solbriller på, fordi de er stadig farlige. Og Dan han er på hindbærvåg. Alligevel. Okay. Okay. Er I klar? 3, 2, 1. Smager det noget? Mørke. Smager som tyre. Eller det smager rasp. Ja, det smager fint. Ja, det smager godt. Jeg synes ikke, det smager. Nu lukker jeg bare et ord. Jeg synes ikke, det smager godt. Ja, jeg tror bare, at vi siger tak for nu, ikke? Og så, hvis I gerne vil se flere videoer, så skal I huske at subscribe. Og så må I også gerne bedømme den her video. Ellers så ses vi bare. Hej hej!